Jeg hedder Lars Stouenberg. Min inspiration til havmalerier får jeg fra mine daglige badeture. Det skal siges, jeg er vinterbader og bader om morgenen. Her har jeg rig lejlighed til at se mange solopgange og skyformationer i alle retninger. Nogle gange er havet stille, andre gange er det hårdt vejr. I år har jeg lært crawl. Her kan jeg både se havet fra oven og i vandet. Nu vil du se en video, hvor jeg crawler. Tak for nu. Du skal have kig i skærmen. Ja. Ser jeg nok. Det bliver godt.